Hej og velkommen til Cubers DK. Ja, og det er jo som sagt en kanal, sjovt nok, Yep. på YouTube, sjovt nok. Ja. Og vi skal lave på den her kanal gaming, facecam-tid og vlogs. Ja, det er generelt det vi skal lave. Ja, det er for det meste. Ja, vi kommer til at lave meget Minecraft og Pokémon og sådan nogle ting. Ja, Klassiske spil og ja, alt muligt. alt muligt. Wii, PlayStation, ja, Nintendo, Ja, alt sådan noget. Ja, det er egentlig meget godt at vide, hvad vi skal være, og ja. jeg hedder jo Lukas, og du hedder Asbjørn. Yep, det er godt at vide, i hvert fald. Og drengen, det hedder Karl. Det er godt at vide også. Ja. Ja, jeg tror, det er sådan set det for nu. Og husk, vi kommer snart med flere videoer. Det bliver bare ikke sådan hele tiden. Ikke nu i hvert fald. Men snart kommer det til at nok være sådan Ja. hver tredje dag. Eller sådan Og noget. jeg glæder mig til at bruge den her hånd til at sige bye bye.